Goddag igen. Det er Tjælevedet Mads Fodbold. Jeg sidder her, og jeg tænker mig at spille hardcore. Nej, det er jeg ikke. Men hvis I gerne vil have spille en hardcore, creative, den er survival, som det hedder på engelsk, og her er det ikke på dansk. Ja, men jeg starter med at spille overlevelse. Og den skal hedde... Hvad skal den hedde? Den skal hedde... Herlig. Ja. Musik, det skal være... Herlig. To. Juhu. Lad os prøve. Og min video skal ikke være alt for lang, har jeg fundet ud af. For ellers så... 1, 3. Wow. Det er lækkert til. Nu kan jeg prøve lige at lukke noget til baggrunden. Sådan der. Det burde hjælpe en del. Men ja, jeg regner med, at jeg får lavet en god, lang og for jer spændende Let's Play-serie, som jeg ved, hvad var det, jeg sige? Nej, det var rigtigt. Hvor jeg var ved DP, så måske lave noget fedt. Nej, det tror jeg ikke, det. Det der, det er jo... Det er fedt, at jeg ser helt på det, at det er godt nok med... Der er 3 derovre, der skal vi over. Det kommer til så lang tid, det her. Vi går bare derovre. Og lige mellem den her. Lige til det der stik ned og sige, hvad der hernede. Det kunne jeg så ikke se, hvad der var dernede. Så vi ja, men okay, det er sådan nu er sådan lidt nogle træer. Ved hvad vi gør? Ved I hvad vi gør? Vi får en rulleplan. Så laver vi sådan der. Sætter vi den der. Så laver vi en båd. Så sejler vi et sted. Og prøver at vinde paradiset. Hvor skal vi sejle hen? Hvor skal vi den der vej? Okay, så gør vi den her vej. Så lige at vi skal sejle den her vej. Hvor var noget kul der. Og jeg synes bare, det er sådan noget, enten så spawner jeg i et eller andet sne, noget, hvor var et jungle og sådan. Eller spawner jeg som det her, ude i ingenting. Ja. Og jeg har lige opdaget, eller lige opdaget, jeg kan se, hvad jeg lige opdagede, at en på min klasse, vi skal lige have lavet en YouTube-kanal, og jeg mener, hvis den hedder MS Creeper Kill, eller sådan noget, Creeper Kill, tror jeg sådan. Og det synes jeg helt, at han til ud, han laver nogle forskellige mods, og en masse ting, Technical, eller sådan noget, jeg det hedder, tror det er det. Så ham kan jeg helt lige se, den her til ud. Jeg smider nok et link i beskrivelsen. Ja, det gør jeg.
Så har jeg lige den der, hold kæft, hvor det kunne så lidt længe. Det er sødt. Ja, så jeg håber snart, at den er paradise. Ellers så, ja, ikke så meget. Jeg glæder mig til at blive weekend. Og det skal faktisk også lige siges, at jeg er i gang med at lave en custom map. Hvis I gerne vil se, hvordan vi går ind videre med den, skal I skrive det i kommentarer. Og jeg har også en med 3, så hvis I gerne vil se nogle videoer med det, så skriv i en kommentar med det. Og hvis I nu skriver en kommentar, så skal I selvfølgelig have subscribe. Så vi så bare sammen. Ja. Og omvendt, hvis I nu kan subscribe, så kan I skrive en kommentar. Ja, mange tak. Okay, nu er vi virkelig ude i ingenting. Jeg håber snart, at vi finder noget ordentligt land. Det begynder godt nok at blive... Okay. Første episode, altså den her, jeg er ved at optage nu, er lidt mere spændende. De der sejler, jeg siger, det mest af tiden. Og det er springe videre. Når den altså kommer ud, den næste, hvis det kommer ud. Så jeg selvfølgelig håber, den gør. Ja, vi ved, hvad jeg mener. Vi skal vide, hvad jeg mener. Okay, det her det begynder godt nok at blive... Vi er allerede begyndt at gabe, men hvor nederen. Lol. Hvorfor kan der ikke snart komme noget land? Kalder vi det bare paradis, når der kommer noget. Det er bare sådan en lille ø på en blok. Det gider jeg ikke. Kalder det paradis, så er det paradis. Det er da flæskrutter. Vi må selvfølgelig lægge en smule. Jeg ved ikke helt, hvad der er. Hvad der er. Sker. Det er det eneste, jeg har set andet åben i det jeg optager nu. Som jeg vil sige hedder Fraps. Og som koster, hvad var det? 213 kroner. Wow! Paradis. Jeg troede godt nok paradis var en lille smule større. Jeg får være utilfreds med paradiset, men ikke helt hvad jeg havde forventet. Så må jeg godt snart komme ud i land. Jeg er bange for, at jeg bare kommer længere og længere ud i ingenting. Det er egentlig... Der var noget land. Og der var noget med noget træ på. Fedt, et træ. Wow. Men lige holde op og så lige tage træ. Tage noget træ. Jeg tager det træ. Ja, I ved hvad jeg mener. Håber jeg. Tror jeg, ellers så. Ja. Og den både fyldt. Jeg kan ikke den der. Men den bare stikker af fra mig. Fordi den synes, at det handler om noget færdigt. Men så ikke der overhovedet. Hvorfor skal de øer, jeg kommer til at være så små, og der var ingenting på? Jeg prøver faktisk den der vej. Okay, så er det bare den der vej. Ja. Ved I hvad? På den næste ø, vi finder, hvis det ikke gør det for længe, stopper vi optagelsen her.
Der er så mange blæksprutter. Det kan jeg ikke lide. Lad mig lige tjekke noget. Ja, sådan der. Wow, der lavede det en hel del. Jeg ved virkelig ikke, hvad der sker for det hele den lægger en smule. Men nej, ingenting. Så jeg går over mod solen. I solnedgangen. Jeg sejler i ingenting. Hvorfor? Hvordan kommer der ikke noget? Der er en øde med nogle træer. Der er en jungle nu. For helvede. Flere blæksprutter. Selvfølgelig blæksprutter. Altid blæksprutter. Dum. Og jeg sagde, jeg ville lave den der custom map. Jeg kan da lige fortælle om, eller lidt om, hvad jeg tænker mig, den skal gå ud på, eller hvad den skal. Jeg prøver at gå ud på det der de ord. Ja, nemlig. Præcis. Og jeg tænker mig, at det skal være sådan lidt, hvor man rundt i sådan nogle grotter under jorden, eller sådan noget. Sådan nogle gange, jeg laver. Og så noget parkour-agtigt noget. Og en hel masse spændende sager. Ja. Og vi siger farvel og tak for den her gang. Så håber vi i næste afsnit finder vi et sted. Så vi husk at subscribe og alt det der. Comment, like og alt det der, mens solen går ned. Kan du at den går ned. Farvel.